Ja. Hej, jeg hedder Sara Riks Christensen. Jeg har været til Ungkom arrangement og Super Brand. Og de to vigtigste key points og learning points til den her lille eftermiddag har været, at man skal være tro mod sig selv, og at man skal finde de vigtigste styrker i sin personlige brand og kommunikere.